baby. Ay, I want you to be mine. Velkommen til nytårstale, folks. I skrev et år, som har stået i vennernes navn for mig. Hele mit år har drejet sig om venner og relationer. Min bedste oplevelser i 2025 har også været sammen med vennerne. Der har været ting som Roskilde Festival i 2025 og skiferie sammen med venner og familie. Som I kan høre, har vennerne betydet meget for mig. Det er jeg glad for, når jeg ser tilbage. Men noget jeg fortryder, det er, at jeg ikke har set mere til de ældre. Mine bedsteforældre betyder meget for mig. Men jeg ved jo ikke, hvor lang tid man har dem. Så et af mine nytårsforsæt, det er for eksempel at se mere til de ældre. I 2026 skal der ske mange ting. Jeg skal for eksempel stoppe på øverskole og starte på gym. Det er et stort nyt kapitel. Og det skræmmende er, at jeg slet ikke fundet i gym, jeg skal starte på endnu. Men jeg håber, det kommer. Så håber jeg, at globalt, at 2026 bliver et bedre år. For det er virkelig bare snart dårligt. Jeg håber, at Donald Trump bliver likvideret. The curve. No hate. Og så håber jeg, at Grønland forbliver en del af rigsfællesskabet. Og ikke bliver overtaget af nok den værste nation lige pt. Overall så håber jeg bare, at der kommer fred i verden. På en personlig plan i 2026, så håber jeg, at jeg kan være der for dem, jeg elsker. Og være mere min egen person. Tænk mindre på, hvad andre tænker om mig, og mere på, hvad jeg selv synes. Det var min nytårstale. Godt nytår, folks. Du vil være rigsfællesskabet og Danmark. Wallahi.